Åh, Jens. Slå hinanden i øjnene. Oliver, ikke? Kom der hen, du klar. Vend op, vend op. Jens, Jeg kan jo heller ikke. Ja, det ved jeg godt. Jens, vi prøver at vi gør det igen. Det bliver ikke så godt dem her. Hej. Vel. Fed. Jens, de bliver ikke så gode. Vi tager en omgang mere. Jeg skal ikke have mere. Ej, kom nu, vi prøver med den anden ende. Ej, må jeg give dig en, Mikkel? Jo, jeg må give dig en. Nej, fandme nej. Jens, kom så. Ej, fuck. Vi tager med den anden ende. Jens, vi skal prøve med. Jens, Okay, kan du lade bløde? Jens, kom nu.